Christian. Og du er her på holdet træning for rigtige mænd i Havndal. Er det godt? Ja, det er rigtig sjovt. Det ser ud som om du har været i gang. Ja. Ja. Hvor lang tid er det, I træner? Det er 2 timer, hvor vi træner cirka en time, og så laver vi lidt sociale ting en times tid også. Okay, ja. Og det er alt muligt forskelligt med, ja, vi hygger og laver alle mulige forskellige sociale ting. Ja, og når I hygger, så er det med dansk vand og peanuts, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Ej, nogle gange får vi en øl. Vi er jo rigtige mænd også, jo. Og et stykke kage, hvis der er nogen, der har fødselsdag. Ja, det er hvad, der skal være plads til tingene. Ja. Du er kommet i gang med det her. Hvorfor meldte du dig til det? Fordi jeg godt kunne tænke mig at tage et par kilo, og så få det sociale. Det går nemmere, når man skal mødes sammen med nogle andre en gang eller 2 om ugen. Har det så levet op til dine forventninger? Ja, det har været mega sjovt, og jeg har også tabt mig en lille smule. Så, men det har mest været for det sociale, og det har været kanon sjovt. Men ja, men hvad er du blevet stærkere? For jeg kan se, det er voldsomme øvelser. Ja, selvfølgelig er det. Er simpelthen stærkere og hurtigere? Ja. Du griner, kan jeg helt tro på det. Det kan du jo se bagved, selvfølgelig er det det. Ja, jeg kan da se, det går til sig, absolut. Løb og ondt i nogle muskler, jeg aldrig har prøvet at have ondt i før, så jeg tror helt sikkert, at jo, selvfølgelig er jeg blevet stærkere. Ja, og det er godt. Hvad med så, vil du fortsætte, når nu I gør det her? Det er fase 2, hedder det? Ja, helt sikkert. Og vi har nogle stykker, der mødes en gang eller 2 i løbet af ugen i weekenden, og cykler eller går eller løber sådan lidt ud over ekstra træning, ud over det instruktørerne her står for. Og det vil vi jo blive ved med. Og det er ikke noget, du har gjort før? Nej, så har jeg løbet selv og cyklet selv, men det er sjovere at være nogle stykker afsted sammen. Helt sikkert. Så det er til mere, end det er det. Ja. Og er det noget, du vil anbefale, eller noget, du kun kan sige god for det her? Helt sikkert, og især sådan noget træning som det her, alle uanset størrelse og vægt kan deltage på ens eget niveau, så absolut ja. Og alder? Alder også, ja. Unge som gammel, og lige sådan vi kører spinning en gang om ugen også samlet. Ja. Og der kan alle også være med uanset niveau, så absolut ja. Og du er her fra Havndal? Ja, så. Men der er også plads til folk udefra. Nå, de må godt komme. Ja, vi har nogle stykker med uden for byskiltet, og de er også meget velkomne. Det lyder godt, Jeg ved, at du skal have tak for det. Ja. Nu skal du hen og lave noget. Super, ikke så lang pause.